har det med Muse, som jeg har det med det danske fodboldlandshold. Jeg håber, at de klarer sig rigtig godt i udlandet, men jeg kan altid bedst lide, når de spiller på hjemmebane. Muse udsender snart deres fjerde album, og mens vi venter på det store gennembrud i udlandet, så vil vi dvæle her i musikprogrammet denne gang ved bandet med de store drømme og den fine musik. Vi viser et portræt af Muse, og så har vi også premiere på deres nye video. I didn't know if it was good or bad. I played it 4 times, and I went, this is either absolutely amazing, but it's genius rubbish. Right, I couldn't make up my mind, and then about the 4th time I played it, I realised it was actually brilliant. You know, and they were completely original. Ambitiøs band, det har jeg altid været, og jeg har hørt jeres nye musik. Det lyder også meget ambitiøst. Hvor stort har I tænkt jer, at det her det skal blive? Jeg tror måske, at vi er ikke specielt. Jo, det er vi også. Vi er ambitiøse med hensyn til at få vores musik ud til mange mennesker, men jeg synes, at vores ambitioner ligger mest i selve musikken og i det, vi laver. Som altid er vores ambition at lave noget musik, som både siger dig noget følelsesmæssigt den første gang, du hører det, og samtidig har lagene at give sig til at vække din interesse, når du har hørt det mange gange stadigvæk. Jeg blev ramt sådan lige i hjertet af jeres første plade. Men jeg må indrømme, at jeg aldrig har tænkt, at det var en plade, som alle folk ville kunne lide. Og det samme, når jeg hører jeres nye musik, tænker jeg ikke, at det er allemands eje. Mm. Tænker I selv på det på den måde? Nej, men altså, jeg mener, at det, som bliver opfattet som popmusik i dag, er måske lidt under, hvad folk virkelig godt kunne have som at fungere som populær musik. Altså, jeg synes at faktisk, at tit, at vores numre kommer til at være med til at rykke den grænse for, hvad der er pop. Og det synes jeg er en vigtig ting, fordi sådan altså, vi spillede P3 en masse med numre, som i virkeligheden er lidt mere sådan, kringlet og besværligt umiddelbart end en almindelig popnummer. Det synes jeg er. Det for mig betyder det meget, at man kan være med til at skubbe de grænser. Vi skal snakke videre om den nye plade, der kommer til september 1. Der kommer her musikprogrammets portræt. Jeg havde vist set Genesis på Gentofte i 87. Og det ligner lidt sådan noget her nede bagfra. Ja. Så den her tur ned igennem, det var simpelthen med ryster, med trampene, fødder i gulvet og 40.000 mennesker på stadion. Klart spift på koncerter. Det er jo bare en eller anden form for leg. Altså det er ligesom at lege, eller lege doktor som lille, eller lege far, mor og børn. Så det her er jo også en leg. Det er jo ligesom at lege rockorkester. Det var faktisk her, vi plejede at sidde. Jeg mødtes jo faktisk. Ja, det er efterhånden 10 år siden. Ja. Det er første gang, vi er tilbage, så det er. Var det det? Ja. Jeg vidste, det var nogen, der skete. Ja. Udmærket. Ja. Er Mogens her stadig, tænker jeg på? Han er her, men han er ikke med i lysstudiet. Han forsvandt, da vi fik digitalt. Det var ikke lige ham. Okay. Okay. Han er sådan mere andre lovfyre. Okay. Du var også dengang, ikke? Jo, det er ikke så stemme. Ja, det kan jeg nemlig også. Ja. Den her forstærker, som I fik over til, og det står der stadigvæk også. Okay, ja. Ja. Ej, jeg blev med. Så. Ja. Så det er fint nok. Altid. Kom I indenfor? Jo, tak.
vores lyd krævede på en eller anden måde, at man kunne synge rimelig højt, fordi at vi spillede så sindssygt højt i øvelokalet, og vi havde ikke noget PA, så det var sådan mikrofonen ind i guitarforstærkeren. Og hvis man skulle have nogen chance for at høre det, så var man nødt til at ramme de lyse toner. Men det ligner jo sig selv fuldt. Det er meget større, ikke? Ja. Der er meget bredt. Godt. Det er godt fornemmelsen rundt. Okay, men det der fylder sådan en. Ja. Der er ikke noget klaver. Men det der fedt det stadig er. Altså I bruger det meget også i dag, altså. Ja. Den der forstærker ved jeg I har spillet på. Ja, den der. Ja. Og jeg ved også hvordan I fik lov at synge på. Ja. Ja. Det tror jeg på vej. Ja. Klart. Det er derfor man også synger også. Det er blevet super fedt herinde, hva'? Ja. Blæret. Det er en ordentlig pult, de har der. Det lyder fedt på, da jeg først blæret, når Jonas han går fint op i isen. We didn't come from us! Det har jeg lært hernede, fordi jeg kunne ikke høre min stemme ellers. Ja. Det er blevet pæret. Kan du egentlig komme derop stadigvæk? Ja, det kan jeg sådan. Jeg synes, jeg er blevet bedre med Aarhus. Spiller du den tit? I should have been the ginger. Nej, den spiller vi faktisk ikke så tit live mere. Men vi har spillet den her på en måde sidste tur. I 1997 dukker den høje, lyse vokal første gang op i det danske musiklandskab. Og Muse debutalbum A Triumph for Man ryger lige ind i hjertekuglen på publikum og ind på det elektriske barometer. Muse har aldrig lagt skjul på deres høje ambitionsniveau, og da de første gang øver med Silas på Jonas' turkise værelse, er der allerede store krav og forventninger til den kun 15-årige trommeslager. Efter debuten A Triumph for Man udgiver Mew i år 2000 albumet Half the World is Watching Me, og året efter sker der pludselig noget for de ambitiøse københavnere. For første gang siden Aqua får et dansk band mulighed for det helt store internationale gennembrud. Gruppen har netop underskrevet en millionkontrakt med et stort internationalt pladeselskab. Plademedlemmer fra gruppen Mew underskriver deres pladekontrakt i London. Man kan godt sammenligne det med fodbold. Sådan fire spillere fra serie 3, som lige pludselig råd til Real Madrid for at spille på Bernabeu hver uge. Da det tredje album skal laves, flytter de fire Mew-medlemmer til England, og de flytter ind i samme hus. Johan, Silas, Bo og Jonas deler stadig bolig i London. Det er også hårdt at du ved, stå op sammen og gå i seng sammen, og så gå på arbejde sammen indimellem. Altså det er meget krævende. Efter omkring 5 år i England, og med plader udsendt i det halve af verden, venter det store gennembrud stadig de fire danskere. Deres engelske manager Alan McGee, som står bag flere store succesbands som Oasis og The Libertines, mener bare, at de bygger karrieren op stille og roligt. You know, they were that big when we got them, and now they're like that big. And to make them that big, we've just got to keep putting out great records, and they become bigger and bigger, and that's really how these kind of bands become big. You know, it's not going to be overnight success. It might seem like that. On the jump from what being on an indie to the Sony album, and suddenly they were really big. But really, they've been doing it now for 10 years, and it's like, you know, it's they've evolved. You know. You help me. Talk to me.
vores arbejdsmetode er anderledes end de fleste bands. Jeg tror, de fleste bands sætter sig ned og skriver en sang med en guitar, og så bliver det det. Men vi er mere instrumentalt baseret til at starte med i hvert fald. At vi bygger nogle arrangementer op, og så ligesom bygger melodier oven på det. Så det, er sådan, det ender selvfølgelig med at være en sang, men det starter med at være mere end en... Det er med sådan fragmenter, folk bringer nogle fragmenter ind, og så arbejder vi videre med dem, og så på en eller anden måde, så støtter vi tingene sammen. Det er meget sjovt faktisk at sidde sådan og prøve at analysere sig lidt frem til sådan den der, hvordan den der fire enighed der egentlig fungerer. Og det er meget sådan, tror jeg, jeg har sådan en eller anden teori om, at det vi hver især spiller, kan kun lade sig gøre, fordi at de andre så gør, hvad de gør. Og jeg vil våge den påstand, at bass og trommer fungerer fedt, fordi at guitaren fungerer på en helt anden måde. Det er tit svært at tage et enkelt element ud af en Mew-sang, og så bare sætte sig ned, og så at det giver mening. Så giver det ikke specielt god mening. Det giver faktisk i virkeligheden først rigtig mening, når man hører helheden. I didn't know if it was good or bad. I played it 4 times and I went, this is either absolutely amazing or it's genius rubbish. I couldn't make up my mind, and then about the 4th time I played it, I realised it was actually brilliant. Do you know what I mean? And they were completely original. Indgangen til skolen her. Der er, skolen består af en masse forskellige huse, 5-6 stykker. Jeg har sådan et billede fra min første skoledag, hvor at jeg står med min mor sådan lidt betuttet, og så løber Jonas sådan forbi i baggrunden. Så mener vi allerede der, det var jo sådan, vi var 6 år gange. Ja. Sådan. Men han gik så i parallelsklasse. Du gik i A, ikke? Du gik i A, jeg gik i B. Vi kan bare lige vise en af vores gamle klasselokaler, måske. Ja. Så vi går ned igennem her. Det her, hvor man starter, når man starter på skolen. I solhuset. Kan man også, rigtigt. Er det ærerne, der starter her nu? Ja, det er ærerne. Ærerne starter her. Ja, ja. Og I B'er, eller hvad? Okay. Jeg var selv B'er også. Han var ærer. Han har aldrig kommet så over det. Den opdragelse og den opvækst, vi kommer fra, der er det hele ligesom meget forankret i, at det handler om, at man er sød ved hinanden. Det handler om at kunne med andre mennesker. Det handler om at kunne respektere andre mennesker. Det handler om at kunne samarbejde og være solidarisk. Ikke? Og det vil jeg sige, at det er jo stadig kernen i bandet i den dag i dag. Hej Lisbeth. Hej, hvor hyggeligt. Vi kommer lige på besøg. Vi kommer lige også. Kan vi komme også lige og sige hej nu? Hej mor, vi kommer også. Det gør vi. Hej Jonas, det er så kaffestuen her. Ja, ja. Så vi laver lige på Jeg har været på jeres hjemmeside og sådan noget, jeg tænkte, næste gang, jeg må komme ind. Musikken lyder jo også som nogen, der er fuld af fantasi, og som har fået lov til at gå og pleje den fantasi. Så man kan sige, vi kan nok ikke løbe fra, at det kan høres et eller andet sted. Jeg tror, at det... Hvad skal man sige...
det, ja, hvordan fanden har det påvirket? Altså, det har jo noget at gøre med, at man er blevet opfordret til at være kreativ, og man er blevet opfordret til at... jeg tror, tre af os kommer fra en skole, og Silas går ikke ud fra, at egentlig har afledt så meget for den filosofi, men hvor man er med til dels at pleje fællesskabet, men man går også meget ind og plejer individet og individets egne evner. Her har vi så et af klasselokalerne, som vi har tilbragt mange, mange timer. Nej, jeg tror, vi gik faktisk i 5. klasse her. Lad os komme ned. Jeg skal have få en is på vores sædvanlige sted, Lytteholferen. Da Muse skal i gang med efterfølgeren til det meget kritikerroste album Fringes, kommer deres fællesskab og årlange venskab til at få en ret stor betydning. Det nye album, Mew and the Glass-Handed Kite, som udkommer i september, er netop i høj grad skabt i fællesskab af de fire i bandet. Nu har vi boet ret tæt, mens vi lavede med pladen. Jeg tror helt klart, det er en af de, du kan høre på pladen. Det er en ekstrem indforståelighed med hinanden. Selvom det ikke passer 100%, så kan jeg meget lige sige, at den hele pladen nærmest er skrevet i vores køkken, som vi omdannede til øvelokale. Fordi der blev i hvert fald grundstenene til vores nye blad blev lagt der. Og den, på en eller anden måde er den meget skarpt i den der ånd af fire mennesker, der alle sammen smider et eller andet ned i en gryde, og så bliver det rørt godt rundt og filtreret igennem fire mennesker igen, og så ud af det er der så kommet en plade. Ja, så skal vi så ned til en anden... Hellerup klassiker, kan man jo nok godt sige. Desværre er vi ikke rigtig eneret og patent på den længere, fordi at hver sommer, når vejret ellers arter sig, så står der simpelthen en kø på 500 meter ned ad Strandvejen. Og vi prøves med Lytholfs magi. Tak. Ja, det er flot. Skal I andre også have en? Ja. Jeg ved, jeg skulle springe over først. Det gør jeg. Så hun vandrer den her. 3 kugler, seriøst. Ja. Det er dagligt stort. Det kan man jo ikke sige nej til, det her. Sugar mask. Jeg skal bede om en med kris og blåbær. Det er de flotteste, ja. Nå. Vil du bare til bilen? Ja, så bare køre den af. Ja. Er det ikke det? Siden vi lavede portrættet her af jer, der har I været ude og spille jeres nye materiale for publikum. Første gang, det var til sådan et specialarrangement på Vega i København, hvor fans havde kunne købe billetter gennem jeres hjemmeside. Så det var ikke sådan for alle anmelderne og sådan slået helt stort op. Hvorfor valgte I at præsentere jeres nye musik på den måde? Primært fordi vi gerne ville give noget særligt til vores fans, som vi synes har ventet rigeligt længe på vores nye plade. Der synes vi, det var den rigtige gestus fra bandets side, at man ligesom siger, at vi vil gerne give jer muligheden for at høre det først. Udover det er det en god måde at få testet, kan man næsten sige, hvordan sangene virker, om du ved, det var en god måde for os at finde ud af, hvad vi skulle spille hen over sommeren, fordi at hvad kan man sige? Det er jo vigtigt, at man vælger de rigtige sange, og vi har efterhånden et par plader at trække på, så der bliver prøvet nogle sange af og sådan noget, og det er altid sjovere og mere rigtigt, kan man sige, når der er publikum på. Det bliver sgu aldrig det samme, hvis man bare står i en tom sal og gør det. Hvordan havde I det, inden I gik på scenen? Vi var lidt nervøse, synes jeg. Det var alligevel 1,5 år siden, vi havde spillet sidst, stort set. Så det er jo klart, at man tænkte lidt, kan jeg nu huske alle akkorderne og det der, men det gik rigtig godt, synes jeg, og det var rart at stå derude igen, og det var rart at få respons på sangene og på de nye sange, og det var en rigtig god oplevelse. Efter koncerten, der blev det kaldt en magtdemonstration. Ja. Hvordan kan det så være, at I alligevel er nervøse for at gå på scenen, og vi spurgte også, om vi måtte optage, det måtte vi ikke der, I ville gerne have det for jer selv. Mm. Kan man tillade sig at være sådan, som rockstjerne og være så fint følende med nyt materiale? Ja, det synes jeg sagtens, man kan. Det kan jeg ikke se noget problem i. Altså, det handler vel bare om ens
ja, hvad skal man sige, en eller anden form for kunstnerisk kvalitet, der skal være i orden, før man vil præsentere det for andre folk. Det tror jeg, du kan spørge nærmest hvilket som helst orkester om, hvis jeg havde muligheden for at kunne sige fra over for, eller ligesom planlægge selv, hvordan de ville gøre tingene. Så jeg tror ikke, det er noget unormalt, en unormal måde at starte på. Den anden koncert, I spillede med det nye materiale, der fik vi lov til at komme med. Det var på Spotfestivalen i Aarhus. Det skal vi lige se et nummer fra. Her altså et helt nyt nummer med Mew. Koncerterne, der har jeg altså sådan en storskærm med video, du har lavet, Jonas. Mm. Og jeg lader mærke til, at de nye sange, de har medbragt sådan nogle lidt mere dystre væsner. Ja. Hvorfor? Jeg tror, vi synes, det var en mørkere plade, end noget, vi har lavet tidligere. Eller i hvert fald mere, i og med, at den har mere dynamik rent stemningsmæssigt, så kommer vi både længere ned i mørket og højere op i lyset, vil jeg sige, end vi har gjort tidligere på nogle plader. Og det er jo klart, det prøver vi så at afspejle i de billeder, som jeg laver der. Hvad er egentlig meningen med de her videoer, der kører bagved jer? Altså, i bund og grund er det jo et udarbejdet lysshow, kan man sige. Man har et lysshow, fordi det lægger ligesom tryk på de stemninger, der er i musikken, og det samme skal de billeder her jo gøre. Hvilken stemning vil I gerne have, at vi kommer i, når vi står dernede i salen og hører jeres musik? Ja, det er et godt spørgsmål. Det show, det handler jo lidt om, at man på en måde sådan får adgang til de folk, der kommer til koncerten, sådan følelser, og det kan man så sige, at vi prøver at sådan komme ind på forskellige måder, ikke? Altså ved at have nogle lyseffekter, ved lyden og ved alle mulige forskellige teatraliske effekter. Fordi det handler om, det er at få grebet den, der er kommet ind, og på en eller anden måde få lavet en forbindelse mellem vores, de følelser, vi lægger i vores musik, og altså de følelser, den person har. Så det er et eller andet sted alt sammen virkemidler til at kunne manipulere sig på en eller anden måde. Men hvor skal de hen? Hvor de skal hen. Jamen, de skal jo virkelig, at det ideen, det er jo at føle sig forbundet på en måde. Altså, at på en måde føle sig genkendt og få nogle af de der følelser, man render rundt med. Få dem spejlet i nogle andre, så man føler sig
forbundet med resten af verden, måske, fordi det er jo tit nogle lidt sådan nogle lidt melankolske og sådan lidt sådan, ja, funderende sådan ting, som musikken udtrykker. Og det er nogle ting, som man godt kan have behov for at finde en, et tilhørsforhold til hos andre mennesker også, på noget, ikke? Så, ja. Altså, vi pådutter ikke nogen noget, sådan, hvor de skal hen, eller sådan, dikterer, hvilke, hvor de skal hen. Det måske nærmere, vi lægger noget op til, hvor de så selv kan blive taget hen i form af musik og billeder, ikke?